Hej ladies. Ja, der er kommet et hav af lækre nyheder fra Black Color, altså virkelig, virkelig fint. Sådan lidt mere lyst strik og lyse farver, lyst sådan set ting. Og så altså de her leggings her i den her lyse, rolige leo, de er så bløde, de er super lækre at have på. Og de er altså i flere variationer. Der er en army og en sådan lidt kunstværk. Og så er der den her sådan lidt shiny sort leve. Jeg er i størrelse small medium i dem, og jeg synes, de passer rigtig, rigtig fint. Og som sagt, så er der også bare kommet noget lækkert strik i den her, I kender med de her klassiske black collar striber, både i pullover og i strik. Og de er jo alle sammen one size, så dem hopper I bare i.